sammen. Og vi er tilbage i TechKit. TechKit? Hvad er det her for noget? Nu har vi kun lavet sådan cirka hvad, 10 episoder nu eller sådan noget, så du er stadigvæk ikke med, hvad vi er i gang med. Jeg skal ud op for dig, at vi spiller TechKit. Måske. Spiller vi overhovedet? Hvad? Det er værre, Jeppe, du skal lave 5 styks macerators. Macerators? Yes. Hvordan laver man dem? Mass fabricator. Macerator. Jeg kan ikke finde dem, Peter. M-A-C-E-R. Nå, med C. Lad os se. Macerator. Okay, jeg hjælper dig med dem, fordi hvis du laver de der chips der til dem, så laver jeg lige de der... Okay, chips. Nå, vi skulle lave 5, ikke? Jo, 5. Så du skal bruge 5 chips. Chips. Og sådan der lige igen. Nu skal jeg have en masse raffineret jern. Vi skal også have en masse flint. Må jeg stjæle noget af dit raffinerede jern, Peter? Jeg bare tager det hele, så jeg er nemlig lige ved at tage de der 11 stykker der. Jeg er nemlig ved at lave mig noget mere. Jeg skal bare nemlig også kun lige bruge 5. Nu skal jeg bruge... Gå væk! Tættere på mig! Sådan der. Den er så langt væk. Flint. Jeg skal have flint. Masser af flint. Ja, det må vist være nok. Kårkabler, hvor mange skal jeg bruge dem? Jeg skal bruge 6 til 1. Jeg skal bruge 30 kårkabler. Jeg har allerede 10 selv. Hey, jeg har taget mit raffinerede jern. Det er jeg havde den i kiste, værsgo. Thank you. John, har du nogle kårkabler? Nej, du har kun 6, så gider jeg. Jeg skal selv bruge dem. Ja, det, så kan jeg også godt forstå, så. Don't take them. Kårkabler. Sådan der. Det var 5 af dem der. Så skal vi så bruge kobberstolen. Ja, okay. Kobber og rubber. Rubber. Sådan der. Ja, så mangler jeg bare de der chips der. Det kan være, jeg kan hjælpe dig med det, Jeppe. Jeg skal lige have noget rubber. Du skal have en masse rubber. Yes. Nå, der er masse her allerede herovre, Jeppe. Jeg arbejder altså for mig. Gætter på det i hvert fald. Jeg arbejder altså også. Du står bare med din work table og laver ingenting. Og vi har ham. Hvad laver John Nick? Hvad er det, du skal lave, Jeppe? Han skal lave de der chip. Oh my god, det er også det, jeg tror ikke, han laver. Prøv at komme ind og kigge. Vi skal bare bruge 5. Jeg skal bruge 33. Jeg skal bruge lige 5. Nej, 6 der. Så det vil sige, at jeg har hentet alle de her ting, hvor ingen nyttes. Ja, Jeppe, læg dem herovre. Det er sådan, at jeg har til dig, fordi jeg kan godt regne med, at du skal... Læg dem dernede, hvor de skal ligge. Hvorfor? Hvad skete der det? Sådan der. Det var dig, der trollede, var det ikke, Jeppe? Jeg har en fornemmelse. Jeg trollede ikke med noget, smed jeg lige. Er du sikker? Du har fået mit core, Peter. Psycho! Laver du... hvis vi ikke har, så ser vi, hvor mange stonepipes vi har, og wooden transport pipes skal vi også lave. Og desuden skal vi også have lavet 10 af de der redstone engines, Jeppe. Redstone engines. Ikke steam engines. Ja. Ah, hvad du sagde, stone transport pipes? Ja, og wood. Jeg var jo 24 af. Ja, vi skal nok have nogle flere af dem, men det er ikke så svært at lave. Vil du gå i gang med at lave de der redstone engines? Altså, vi skal bruge 10 af dem, Jeppe. 10 redstone engines. Redstone. Ja. Daddy, redstone engine.
Og det er bare 3, 10 af dem, så det er wooden gear og en pisten. Pisten. Du kan bare lave et pisten, så kan du kopiere det. Ja. Jeg skal faktisk bruge noget, der raps. Sådan der. Jeg tager lige de der stone transport pipes. En pipe. Ja, jeg skulle lige lave lidt om i det der. Sådan til det her, det kan køre langs loftet. Nå, jeg skal sgu da også bruge de der diamonds pipe der. Så langt, så godt. Der kommer ikke strøm i PC, men det er fordi, jeg lige er i gang med at opgradere det. Ja, ja, det er jo. Skal heller ikke bruge det lige nu. Okay, så hvis vi gør sådan der, og gør sådan der. Hvad fanden laver du nu? Nej, ikke nu. Ikke sådan. Bum. Så langt, så godt. Og så den der vej går den så videre til den der, som... Og det er så måske her, vi skal ned. Haps. Lad os lige gå dit. Oh. Flot. Yeah! 2 pistons nu. Oh, hvorfor gør jeg det ikke bare? 24! Vi vil have en piston i kisten, eller... Piston? Ja, bare læg til dig. Bare læg til dig. Ja, det ville da egentlig være en god idé. Så kan vi altid bare kombinere dem, kan vi? Jo. Så kan det... Hæft, hvor bliver man rundt af, så jeg kigger op i luftet hele tiden. Skal vi lige sove nu? Ja. Jo. Ligger i midten. Hold da, vi ikke. Jeg tror godt, du kunne lide mig, Jeppe. Nej. Fed svin! Nå. vi skal faktisk en gang længere ud. Rød sten engine. Nu har jeg det hele. Lægger vi et stykke der. Hvorfor kan vi ikke bare... Ej, jeg fjoller rundt i det lige nu, synes jeg. Et par stykker der. Og et stykke der. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Forsvind, wooden planks. Peter, redstone engines. Har du 10 stykker til? Yeah. Nice, Jeppe. I am so proud of you. Endelig. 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 Det er stone pipes, vi skal lave, Peter. Nu skal jeg lige se, har vi overhovedet sådan, et stykke her? Wooden planks? Nej, det har vi faktisk ikke engang herinde. Might as well put in. Og en diamant. Hops. Ej. Ja.
Så skal vi have gjort, Jeppe, hvis du tager... Så skal der. Der kommer nu. Der kommer lige en hund ind. Og en mor. Forsvin! Nej, men hvis jeg... Så er hunden den med lige klappe, så jeg klappede den lidt på rumpen. God hund. Duk, duk. God hund. Ja, John og ham havde da et, et godt bånd sammen. Ja, vi lager. Ja, det var helt sikkert. Jeg vil faktisk skal... Kan du gøre sådan jeg skal lave Steam Engines nu, så slår jeg dig ihjel. Ja, du skal lave Steam Engines, nej. Du skal gøre sådan til, at der er engine, den peger sådan neden lige under transportpipen. Du bruger den transportpipe. Men så er der... Ja, exactly lige sådan der, ja. Sådan der. Sådan der. Hamsen. Og lad mig gætte, det skal også gøre det... Ja, jeg skal bare lige have fjernet kisterne her, fordi de gør sådan, så de vender den forkerte vej. Der er en, der har landet sten. Ja, det er mig. Jeg har taget det. Og kopieret lige noget af det. Yes. Jeg har stjålet stigen. Løb! Løb! I got this dude. Så langt, så godt. Jeg tror også, jeg har stonepipes nok. Maurik dollars. Maurikon. Ja, Jeppe, han skal til USA. Ja, det skal jeg faktisk i morgen. Hvad siger I så, folkens? Nå, lad os skære penge til alle mine... Der burde være $500 her i sedler. I 20'er, 10'er og 5'er. Aha. Så på et tidspunkt skal jeg sætte mig ned og tælle dem. Så skal jeg kramme dem. Og så skal jeg kaste dem op i luften, sådan money rain. Og så skal jeg... Ja. Yeah. Hvad? Peter? Er det bare mig, eller...? Nå, men jeg mangler bare en. Sorry. Nogle gange, på grund af farverne, så får det til at virke, som om nogle af dem er tykkere end de andre. Sådan, det bare så totalt forkert ud, når man kiggede på dem, sådan... Okay, hvorfor? Ja. Hvorfor får du fejl? Sådan der, det kan jeg egentlig lige så godt gøre, så kan jeg nemlig kombinere det til en anden god gang. Jeppe, vil du så ikke lige... gør sådan til i de der transport pipe, de der diamonds, at der ligger en af hver åre der, som så passer til der, hvor de skal i. Hvad? Nej, altså... Diamond transport pipes. Du kan se, hvor de skal køre hen. Der skal komme jern i den kiste, sølv i den kiste og guld i den kiste. Altså med diamond transport pipes, mener du, ja, filtrene skal, eller hvad? Ja, filtrene der. Der skal der ligge sådan til tingene kører de rigtige steder, for eksempel blå vej, der skal ligge jern, den skal med gul, og den sorte, der skal der... Ja, men du skal også ligge i den første der, hvor du skal bruge en af hver, til den blå vej, og den grønne vej skal der ligge tin og kover. Men ja, det støver du lige. Det leger jeg lige med. Jeg tror, jeg skal låne din tool lige om lidt, John, hvad mener du selv? Vende tingene, skulle jeg til at sige. Skal bare til. Yes. Til! Og jeg mangler flere stone pipes. Ikke nu. Det må vente. Fordi... nu lader jeg masser af dem her. Måske så får jeg slet ikke brug for dem, eller hvad? Nope. America.
Vi lever alle i Amerika. Amerika. Jeg vil ikke smide noget ind lige nu. Jeg skal lige have noget sten nemme. Oh. Så må du gerne. Praise the stone. Ja, praise the stone. Hail the overstone. Ah, nu mangler jeg også glas. Of course. Det er kun én, jeg vil se. Det går rigtig godt. Nu spørger jeg dig, Jeppe, hvad er du i gang med? Er du ved at lave bar? Nej. Hvad? Jeg lavede bare lige et par enkle bar. Nå. Som jeg skulle bruge. Sådan der. Okay, lad os så se. Men vi er sikkert ikke strøm nok til at kunne køre det. Åh ja, det er jo alt. Nej, det skal bare kun, det skal kun i den blå. Det er rigtigt nok. Smider vi. Ja, du behøver ikke smide noget i den. Jo, det gør du faktisk, fordi vi laver noget her bagefter, så det... Ja. Åh ja, jeg skal faktisk... Nej, ikke alt skal i den blå. Hvad er det for en træ, der kører den her vej? Det er jern, sølv og guld, der kører den her vej. Ja, og så er det tin og bronze, den der kører den sidste vej. Jern. Har vi ingen sølv? Jo. Har vi ikke sølv over? Jeppe, jeg spurgte om du lavede bar, og så siger du nej, fordi det er ores, vi skal bruge jo. Oh. Det er jo ores, der skal sikre. Det er jo rigtigt, det glemmer jeg sgu da alt om. Oh my god, John Hammer, vi skulle ikke være helt heldige med. Sorry, jeg glemte det. Jeg sad også lidt sådan, ja, det kommer sgu da ikke til at fungere. Hvad fanden er det for noget? Og så... Oh. Right. Sådan der. Yes! Så er det koblet sammen rigtigt, så mangler vi bare strøm. Åh nej. Men jeg føler, at det er den, vi glemmer her egentlig også, når vi kommer i gang. Kobber, tin, guld, sølv. Hvad med bronze? Nå. Bronze står helt nede i enden, Jeppe. I skal i hvert fald vente de der rører. Nej, Peter, det her, helt hernede, det er kobber. Nå, men bronze kan jo ikke blive lavet, det er jo, det kommer jo ikke sådan jo. Det er jo, du skal kombinere bar jo for at lave bronze. Ja, okay. Hvad sagde du, John? Hvis I skal vente de der rører, de der grønne rører, hvad mere jeg gør med at lave værktøj til. Nå, men jeg har vendt de der ejernrører om. Nej, uden rører. Nå, ja, okay, ja. Det er rigtigt. De sidder sgu heller ikke rigtigt, de der kører. Der er sgu da bedre der. Jeg har et ordentligt snæ her. Det er jo lækkert. Heltiger. Nå, okay. Hov. Nå, det er det for. Ja, de sad der rigtigt, gjorde de ikke? Skal begge kårene ikke bare smides ind i den ene der, Peter? Der er jo to forskellige slags. Nej, der er kun én slags, der. Nej, der er to, De har den samme EMC, efter en update. Har de endelig fikset det? Det var fordi, husk vi nemlig, at det drillede os sidste gang. Ja, sidste gang, ja. Jamen, det er fikset. Ja, det skal du ikke. Bare lige huske at lave om på det her filter, der står her. Ja, lige præcis. Men vi kan jo ikke sætte det til endnu, vi mangler elektricitet til det hele. Så kan vi bare huske det. Sov lige. Skal vi lige sove? Yep. Jeppe, sov! Hej. Hej, Victor. Hej, Jeppe. Hej. Er en sjældent, der er fuldt opladt, hvis det er Jeppes? Eller det er min. Det er min. Det er min. Så kan jeg fuldt oplade min, måske. Nej, for jeg skal fuldt oplade min laser. Hej. Dog ja, det mangler vi også. Så meget strøm, der mangler. Så lidt tid. Hej. Jeg føler mig længere. Eller ikke længere end nøgen. Okay, så er det jern. Er der nogen af jer, der er nogen rør, så jeg skal bruge stenrør eller trærrør? Ja, det har jeg. To trærrør og så et par stenrør. Ja, du får alle de stenrør, jeg har, og trærrør, jeg har. Det var det,
Og sølv. Så den grønne her, der skal der kun tin og kover. Kun tin og kover. Kun tin og kover. Kun tin og hvor er kover? Kover. Si, sådan der. Og så er det gul og grøn. Hej! Jeg sad også lige undret mig, hvad skete der. Oh, det var en gang for langt, jeg lige hakket hen der. Hopla. Så det er godt, som jeg har noget stone, jeg kan fikse det med. Kover. Sådan der. Ja, det er godt. Oh. John, hvor mange af de der kabler har du, dem vi skal bruge, de der fiberkabler egentlig? Ikke nok. Ikke nok, okay. Peter, is it done right? Må jeg sige? Nå, det var jern, sølv og guld, der skete den der. Jern, sølv, guld, og så resten den anden vej. Og så guld, gul, det er jern. Yep, ja. Og guld, det er sort. Nej. Nej, det er grøn. Grøn er sort, ja. Grøn er sort, ja. Jamen, jeg tror på dig, Jeppe. Altså. Grøn er sort. Grøn er sort. Men altså... Hvad er det, vi så mangler nu? Det er, at vi skal lave de der, hvis du søger på FIB, så er der sådan nogle glasfiberkabler, som skal gå for dem alle sammen. Dem skal vi have ret mange af. Nå, er det sådan, at furnacene, de... De får strøm. Ja, fordi jeg sad sådan lidt og tænkte sådan, der står bare iron furnace, og så sådan, der er et eller andet, der skal brænde. Ja, men de skal bare have strøm. Men hvis du vil lave en masse af dem egentlig, yes. Så mange vi nu kan lave. Vi har ikke særlig mange diamonds, vi har kun 6, så det... Men først skal jeg lige ud og pisse. Okay. Jeg skal lige have fundet ud af, hvordan jeg sætter det her. Det kunne vi jo. Nej. Det kan jeg heller ikke, den står i helvedes til der. Når vi tænker i det her, så siger vi desværre ikke så meget. Jeg kan sætte quarryen til at køre. Quarryesness, havde det ikke to? Jo, det er to. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det er til den ene, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Åh, jeg havde to. That's right. Halløj! Scary. Johnny, jeg skal bruge din ekspertise til noget rådgivning med noget. Det er fordi, når vi selv er nede og miner, og vi får en masse ores og sådan noget, i stedet for at vi så bare skal smide det i enkelt der, så plejer vi jo at lave sådan en kasse der, hvor vi hele smider i, og så bliver det bare kørt op, og så bliver det så, ja, som det nu gør. Men jeg synes ikke, der er sådan lige noget sted, vi kan sætte den. Selvfølgelig, jeg kan måske grave et hul herhenne jo,
ind i væggen her, og så lader det køre sådan langt loftet, og så kører den ind på midten der. Skal jeg gøre det? Du skal jo lade den køre ind her, så. Ja, den skal køre ind dertil, men det er bare, hvor jeg skulle sætte kisten og så en redstone engine og alt det der. Men er det ikke bare at smide den her, lad den køre op til den der, og så sætter vi bare et iron pipe på deroppe. Hvor er alle vores ore henne egentlig lige nu? Åh oh, ja, det kunne man jo sange. Skal du bare lige sætte en engine i væggen, og så sætte en redstone under. Ja. Har du taget alt vores ore egentlig? Nej. Men Jesper, det må Jesper stå med. Ja, det må han, ja. Ja. Nej, vil du bygge det herovre? Skal jeg bygge det derovre? Sæt den ind i væggen, ja. Sætter du så den der wooden, eller stone? Så skal vi have lavet en piston, men fanden er det, når man laver sådan en, eller ikke sådan en. Og så er der omvendt på hjernen. Sådan. Sådan en stone indian. Hvad er du egentlig i gang med et projekt lige nu? Bare sådan, så vi har et eller andet at snakke om, John. Det er den der MC-generator der. Nå, ja. Jeg fandt ud af, at jeg godt virkede i multiplayer lige der. Ja, de gjorde det bare ikke på der, hvor vi havde... Nej, det der med Jeppe her, da vi startede. Det var den sgu ikke så glad for. Ej, den kunne ikke helt tåle det i hvert fald, det er helt sikkert. Hvad sprang i luften? Hvad? Det var bare fordi, du sagde, at den ikke helt kunne tåle det, så var sådan... Hvad sprang i luften? Ja, der var ikke noget, der sprang i luften, Jeppe, endnu, men ja. Endnu. Du skal faktisk lige bevæge dig. Jeg har også bevæget mig. Jeppe, hvorfor laver det? Du de der fiberkabler? Fiberkabler, ja. Jeg har en masse. Jeg tror ikke, at det vandrer nok. Jeg har godt lige lavet fiberkabler. Ja, så må vi gå ned og grave. Sådan der. Fibre, kabler, fibre. Glasfibre, kabler. Åh, oh, hvad sker der, John? Hvad fanden skete det i det? Hvad fik du stået, eller sådan noget? Jo, bare. Mange skal jeg sådan bruge, P, eller mange skal vi bruge? Aner det ikke, Jeppe. Du kan se, vi skal kombinere alle dem, alle ovnene her, og så hen til der, hvor vi får strøm, så det er en del. Okay. Og vi har 3 diamanter. Så måske skulle vi gå ned og grave hjemme, hvis vi nu lader vores mining laser op, og så går vi bare bort. Hvorfor har vi også så mange sticky resins? Det fjerner dem alle sammen. Alligevel vi kan altid transforme det. Jeg tror lige, man får stået, hvis man står derovre, står der i Peter, men er... Kan du det? Ja, det tror jeg. Jeg gør ikke. Nej, ikke endnu. Au! Au! Okay! Jeg forstår en hentydning! Bare mobbe! Kom væk derfra! Løb! Løb! Det er fordi, du mangler kabler, så har de ikke isoleret de der. Ja, ja. Oh, shit, man. Ooh.
Vi er sovende. Mens vi forstår... Det kan vi ikke! Jeg vil gerne, men det kan jeg ikke! Jeg må ikke. Ja. Monster mig. Hvorfor kører korgen ikke? Jeg har lige puttet lava i den. Der er noget galt med vores quarries. Hvad er det ramt? Har du den der møtrik på? Jeg har bare kommet til at ramme dem på den ene, så den vender forkert. Ita. Au! Han sprang i luften. Ja, det gjorde engines'ene, fordi de vil vende forkert. Nå, for fint. Nå, Jeppe, ny opgave. Laver du tre nye Steam engines, og den her gang er det Steam. Nå, den er ved at fjerne det også. Okay. Steam engines. Yep. Tre pistons. I got that. Brænder. Ah, hold lige hånd, granat. Fire, fire. Nå, vil du forklare, hvad det er, du har lavet herinde, Johnson? Nå, er han... Du sagde 3, ikke? Jo, 3 styks. Godt. Skal jeg bruge 2, 4, 6. Vil du forklare, hvad det er, du har lavet her til folk? Ja, jeg vil lige have nogle flere fiberkabler for at gøre noget. Ja, det er ved at blive idiot af det her skade, man tager, og så er det alligevel ikke skade. Yeah, you're nice. Au, au, i. Gør jeg have en alder? Gør nu, du skal tre lavaspand mere, jo. I need cobblestone. I want cobblestone. Det er ikke en sød cobblestone-sang, du har, hva'? Ja. Ja, jeg er helt vildt, helt varme. Jeg har dedikeret min kærlighed til cobblestone. Havde lige nok. Og så skal jeg selvfølgelig bruge... jeg har allerede glas. Sådan der. Kommer du hjem, så sætter vi dem på med det samme. Ja. Når Peter han er en kæmpe gimpe. Hvor er du henne? Ja, det er den her vej. Quarryen. great. Kan jeg godt smadre en steam engine med en diamond pickaxe? John? Mm? Kan man smadre en steam engine med en diamond pickaxe, fordi Jeppe han har været dygtig? Jeg åbnede døren, og så skulle jeg lukke det, og så... Nå, det kunne jeg da også bare gøre. Prøv Jeppe. Det kunne jeg. Alt er sikkert. Sådan da. Er det bare mig? Jamen den der, den er bare, den kører sådan lidt på overhovedet. Det er fordi den stadigvæk er ved at fjerne jord. Og sætter du de to andre? Jeg kan godt lide, de andre, det er bare sådan total chilleren, og den er bare sådan... det er synd for den. Slags lille vinde arbejder bare på fuld kraft, og det er bare... Sådan der. Burn! Burn, bitches! Jeg stjælte altså din, og så smed jeg min ind. Hvad gjorde du? Nej, det går nok. Der er sådan et eller andet, du kan ændre på modes på den, skulle jeg mene. Det gør du også. Men hvilken knap er det? Find lige ud af det. Men er det ikke dumt at bruge strømmen på med mining laseren lige nu, Jeppe, når vi... Nu testede jeg også bare lige. Ja, okay. Og se, hvilken knap det var. Men det er faktisk også slut på denne episode, folkens. Hvis I kunne lide episoden, så husk at give videoen en like. Og hvis I ikke allerede har subscribe til Rød Gruppe Flødegamers, så subscribe. Hej alle sammen. Hej.